Nu er vi lige stået op, og vi skal ned og spise morgenmad lige om lidt. Klokken er lige lidt i 8. Og vi har sovet nok on and off siden i går klokken 7. I går aftes på grund af jetlag. Så vi er friske nu. Hvad synes du om den, Emma? Smager det godt? Ja, det smager jordbær. Så lækkert over ved jer. Fucking lækker kage. Guffe. Nu venter vi på Uber. Nu venter vi på Uber, og vi er lige inde på et palads. Og vi skal over til Vi står og venter på, Ubermanden han kommer, og så skal vi over til noget, der hedder, hvad var det, Starfield Library. Ja, som er et ret bemærkelsesværdigt. Som er pretty nice. Ja. Jeg sidder her. Og Emma, hun er indtaget kørestol. Er vi ude at spise anden aften i Seoul, og vi er på en japansk restaurant, selvom vi Det er snaps. Ja, det er snaps, vi skal have.